Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Jeg er blevet ny YouTuber herinde. Det er første gang, jeg laver en YouTube-video, så jeg tænkte, why not? Jeg har set mange YouTube-videoer og synes, det er meget inspirerende, så jeg tænkte, hvorfor ikke gøre det? Og jeg vil fortælle lidt i bare den her video, hvad min YouTube-kanal kommer til at handle om. Jeg synes, den vil komme til, altså når jeg har været på ferie, vil der helt klart være nogle taste-tests. Og der vil være vlogs på ferien, og der vil måske også være nogle hauls fra hvad jeg har købt, og alt sådan noget fødselsdagshauls og gavehauls, og alt sådan noget, hvad jeg har fået i julegave. Og der må være videoer med mine veninder og min familie og alt sådan noget. Så det er bare sådan lidt af hvert. Og så vil jeg bare sige, at jeg har fået den her inspiration fra mine 3 veninder. Mine ene veninde Signe Voldsberg. Gå ind og abonnere og følg hende og alt sådan noget. Og mine 2 veninder, som har en YouTube-kanal sammen, Katrine og Maja. Også gå ind og følge dem og abonnere dem og alt det der shit. Så jeg tænkte, hvorfor jeg ikke gøre det selv, og så prøve at se. Og der vil højst komme en video i løbet af ugen, fordi at jeg er meget presset, fordi jeg har gået til ridning og sådan noget. Men jeg vil prøve at presse en video ind i løbet af ugen i hvert fald. Så ja, I må bare have det mega godt, og så ses vi i min næste video. Hej!